Anders, er du kvik at tage den røde kasse? Jeg får en stor sprøjte. Ja. Godmorgen, Nils. Han er bedøvet, og vi er ved at pakke ham. Vi kommer ud om 5 minutter. Jeg kan lige lægge armen ned. Han har en god vejrtrækning. Det er det, vi skal have. Det tager vi op dernede. Tager du den? Det er godt. Har vi et ekstra lidt heroppe? Vi slipper, så hiver I, ikke også? Jeg har 3. Har en 22 volt bil, det har jeg. Hvor sat Ole den røde plan? Ja, skal vi prøve? Så skal jeg herover, Mikkel, så skal du tage nærmest forbi. Gør dig den yes. Synlig. Så kan du bruge plads der. Sådan der. Yes. Det er vigtigt, at pulsen kører og iltbætning i 72, det er flot nok. Ja. Det er godt nok. Ja, det er godt nok. Første gang 10 og så diskuterede vi ham. Når vi diskuterede det, så kunne det jo ja. Hold vejret. Og så bare slippe det ind. Du kan godt slippe igen. Så. Kom en lille dame med taske og kigge. Kom herover. Eller Mikkel. Du kører med der. Ja. Stop. Det er jo bare der, Ole. Ja. Yes. Godt. Tror jeg, det er for en gang. Hvordan er det? Det er fuldstændig. Det er det, jeg har taget mig meget. Bare så, at lige får